Nu skal Lukas hoppe ind i den fucking klamme busk. 1, 2, 3. Klovn. Klovn. Syge klovn. Det var min kommentar til den syge klovn. Og der er altså endnu en klovn, som vi prøver at hoppe ind i den her fucking hæk. Prøver bare. Ja. Var det sjovt, Philip? Lige en kort kommentar. Nej. Vent. Den sidste klovn, der skal hoppe, og det er kæmpe klovnen. Handy griben. Griben. Her kommer han. Ej, hvor han tøv. Ej, han er dum. Men han siger, at han pænt op på røven. Han er dum. Og her ligger han. Han har sin egen lænestol inde. Ja. Kommer han nu. Og her har vi en rigtig dum en, der vil lave hovedspring ind i den her klamme busk. Og hvis vi lige kan gå i gang her, så går vi i gang nu. Kommer hen i griben. Her har vi handicrassen, som vil gøre et rigtig, rigtig godt job ved at hoppe ind i den der busk der, som vi har talt om. Hej med Flemming. Nu. Flemming. Og vent. Han er en handicap. Og vi er klar. Go! Og vi skal lige have en kort kommentar til pressen. Jeg tror, jeg brækker ballen. Handicrassen. Lad os gøre det igen. Buske og handy. Dam, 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 dam. Sådan. Da-da-da-da. Og så kommer der en filmdreng, der hopper ind i den. Er du klar? Filmdrengen. Der skal få handicap. Filmdrengen hopper simpelthen derind. Nej, jeg hopper baglæns. Jo, jeg hopper filmdrengen.